Vi napper en mere. Heart of Rock and Roll. En rigtig gospel ting her. Okay. All right. Everyone should see neon lights and a pretty, pretty girl.
Mine damer og herrer, jeg ved ikke om det er fordi, at tiden er så fremskreden, at Mark Holm skal hjem og studere. Han prøver at få spillet alle sine soloer i ét nummer. Men der er faktisk en slutning på det her nummer. Skal vi slå den? Hvad siger du, Mark Holm? Okay, let's take it, boys! Vi holder en kort pause, mens vi får renset tonehovederne. Ja, tak.